Ja, da Ejgil spurgte mig, om jeg havde lyst til at komme her, så sagde jeg selvfølgelig ja med det samme. Jeg synes, det var lidt for galt at blive inviteret til det her, men nu vil I se, hvordan. Jeg skal jo snakke lidt om energilæring. Jeg tager nu en ting med at komme lidt videre rundt. Men jeg synes gerne lige se, om vi først lige kan få maskinen til at køre. Det hjælper på det med at komme rundt, nemlig. Så vil jeg se her. Så har man så. Jeg hedder Henrik Stigsdal og har lavet vindmøller i mange år, som Ejgil sagde. Og nu er jeg så gået på pension og har lidt mere tid til ikke at sidde i ledergruppemøder og den slags, men til at lave noget af det, jeg synes, der er sjovt. Og det omfatter så energilæring, som jeg synes er det sidste manglende element i den grønne omstilling. Lad os lige se, om vi får den her til at virke. Hvorfor arbejder man overhovedet i vindkraft? Og det er der jo reelt set 2 grunde til, nemlig klimaet og så energisikkerhed. Vi er jo ikke så eksponeret for vores gode ven, men det er der jo folk, der er rundt omkring, og det er ikke noget, man skal ønske sig at være eksponeret for. Og I kender alle sammen denne her. Det sker jo indimellem stadigvæk, hvor herre må forbarme sig, at man hører folk, der siger, at det er gået over, det stopper. Der er ikke mere. Nej, det var bare sådan lidt tilfældigt. Det er det jo ikke. Jeg ved ikke, Ejgil ved meget bedre. Der er sikkert, de fleste jeg ved sikkert meget bedre, end jeg gør, men der er jo ikke noget, der tyder på andet, end at 15 bliver det varmeste år nogensinde, og det er jo noget skidt for alvor. Og vi ved jo fra målingerne på Hawaii, Honolulu-observatoriet, det er vores Keeling-kurve. Den er målt fra 58 og frem. Før det, der er den fremstillet med proxy. Så før industrielt lå vi på de her 270-80 ppm. Forleden dag her lå vi på 401. Og den cykler jo op og ned hver år, kurven. Det gør den, fordi om foråret så opsuger grønne planter CO2 fra luften, og om efteråret og vinteren så nedbrydes overskudsmateriale igen. Så længe vi har et stabilt system, hvor det ikke er sådan, at det hele er ny skov, men så det er stabilt, og det er det jo på verdensplan, så bliver den CO2, der bliver slugt om foråret og sommeren, så bliver den afgivet igen til atmosfæren. Og som I kan se, så truerne kommer ubehageligt tæt på 400 ppm, og efter oktober 16 skal vi være heldige, hvis vi nogensinde mere i vores liv ser 400 ppm. Det skulle aldrig være gået sådan, men sådan er det altså gået. Og det er alt sammen om os. Det øverste kurve viser den observerede opvarmning. Forskningen fra drivhusgasserne, vi har uddelt, er faktisk større end opvarmningen, vi er udsat for, men så har det der Other Anthropogenic Forcings, som primært er svovlholdige udstødningsrum fra skibe, så har det givet en afkølende effekt, som gør, at vores netto-forcing stort set passer med det, man observerer. Og så er der nogle naturlige forcing af forskellige slags, primært vulkanudbrud og lidt med solen, men det batter ikke en disse. Det er om os alt sammen. Og nu sker der jo så det, at vi bliver klogere på det med miljøet, og derfor så vil vi efterhånden udfase svovlholdige olier til skibsfarten, og så forsvinder den lille hjælpe orange dut der, så går det sådan set kun endnu her. Og der er en af vældig mange forskellige forudsigelser, men det er jo navnlig i Arktis, at man kan mærke det med opvarmningen. Det bliver til synligheden ikke så galt hos os, men det bliver jo galt i Arktis. Og konsekvenserne skal man jo ikke være den store videnskabsmand for at forudsige nu. Vi kunne se, hvad der har været af palaver om flygtninge i år. Fra primært et land i Mellemøsten. Kan I forestille, hvordan det bliver, når Bangladesh og andre lavtliggende steder kommer til at føle virkningen her? Det bliver ikke sjovt. Og heller ikke på sådan en helt personlig plan, kan man sige. Vi sidder der. Vi sidder faktisk, jeg står her i selve koden her, hvor vi har gjort det. Det kan indlandsisen ikke oversvømme. Det er sådan en størrelse om 7-8 meter. Jeg bor faktisk lige der. Jeg tager lige ret personligt det med havsvin. Og så det er rigtig noget skidt. Og der er jo ikke så meget at være i tvivl om. Det er det, der er årsagen, og det er det, der er løsningen, eller en af de mange løsninger.
Og sådan ser sådan en maskine ud, der laver det. En moderne havvindmølle. Så jeg vil lige bruge et par øjeblik på. Hvis den får tøjet af, så er det det, der er inde i den. Og den har de der forskellige hovedkomponenter. Vinger, en sådan platform, som jeg kalder folk den en helikopterplatform. Den er faktisk beregnet til, at man kan fires ned fra en helikopter. Man kan ikke lande med en helikopter på den. Man kan blive firet ned, når vingerne står i det, vi kalder kaninørestilling, det vil sige med 2 vinger ud til siderne. Så møllen har sådan, så den af sig selv kan parkere på den måde, og skal flyve en helikopter hen og sætte den ned. Så er det en møllenavngenerator, så hvis vi lige ser lidt på lidt af tallene, sådan en vinge, den er 75 meter lang og vejer 25 tons, støbt i et stykke i glasfiber. Det er en ordentlig sving. Og der er det en meget sjov, hvad skal man sige, erkendelsesting her, at alle mennesker forstår, at det er en stor genstand. Når man har set en vindmølle på afstand, så forstår man, at det er nok nogle store vinger. Når man kommer hen og står ved siden af den og klapper den på siden, så siger man, jeg vidste ikke, den var så stor. Så hvis I får lejlighed til det, så skulle I se, om I kunne komme forbi Siemens Windpower i Aalborg eller nede på havnen i Esbjerg, og se, om I kunne logge jer ind og komme hen og klappe på sådan en. Og så vil I alle sammen sige, det kan jeg lige så godt sige, som jeg vidste ikke, den var så stor. Så vores psykologiske opdragelse igennem alle år, vi har alle sammen lært om perspektivisk forkortning, og at ting ser mindre ud, når de er langt væk og sådan noget. Det rækker ikke til det her. Det her alligevel kolliderer med alle forventninger. Sådan en vinge har dimensionerer man til en vis belastning, og belastningen giver sig udtryk som en bøjningsmoment på vingen. Det er 20.000 kilonewtonmeter. Og det siger, fordi jeg der ikke er fysiker eller ingeniør, siger det måske ikke så meget, men hvis man skal prøve at belaste sådan en vinge, så spænder man den op vandret, og så belaster man den med nogle kræfter. Jeg havde i gamle dage en snydebil, jeg var ikke klar over, at det var en snydebil, en Volkswagen Golf. Den er interessant, for den vejer lige præcis 1 ton, 990 kilo. Så hvis jeg gerne vil belaste min vinge, så kunne jeg jo sætte sådan en på vingespidsen. Det hjælper ikke med disse. Hvis jeg gerne vil belaste vingen med min gamle Volkswagen Golf, så skal jeg have en 2 km lang stang, så jeg spænder fast den ene ende fast på vingen, og så hænger bilen op ud på den anden ende. Så får jeg belastet min vinge. Og det er altså derfor så glasfiberen i vingeroden på sådan en 75 meter vinge, den er 20 cm tyk. Så det er nogle meget store kræfter. Møllenavet er støbt i støbejern. Generatoren vejer 100 tons. Det er en stor, langsomløbende, sådan en king-size cykeldynamo, fuld af magneter og viklinger, og den laver så strøm ved 750 volt. Der er et stort stykke bundramme, en omformer. Når man har sådan nogle store møller, så kan man ikke koble dem direkte til elnettet, fordi der vil de lave for meget ballade ved, at han har en stor, stiv generator direkte på nettet. Derfor gør man det, man tager strømmen, den laver, og ensretter, så bliver det til jævnstrøm, og så vekselretter igen bagefter. Og det giver den store fordel. Så er møllen sådan set frakoblet frekvensen på nettet. Og så kan man køre møllen med varierende hastighed, så man skal levere præcis 50,0 Hz ud på nettet. Så sidder der også en transformer op i møllen. Den ændrer spændingen fra de 750 volt fra generatoren til 33 eller 66 kV. Og det bliver så sendt til en transformerplatform et sted i mølleparken, der bliver transformeret op igen til 150 eller 220 kV, og så sendt ind til land. Og endelig er der mølletårn, det er bare et stort konisk jernrør. Og det er en stor sag. Her er rotoren sammen med en Airbus 380, den største flyvemaskine i verden. Hver enkelt vinge er næsten lige så langt som fra vingespids til vingespids, og lidt længere end kroppen på sådan en stor flyvemaskine. Her er formen, man støber sådan en vinge i. Det er faktisk noget problem, for man lægger alt glasfiberen op tørt, og man må ikke træde på det, når først det ligger der. Så man er nødt til at alskens platforme henover for at kunne lægge glasfiberen i. Her er den første vinge, vi støbte. Vi havde den geniale idé at støbe dem i Aalborg. Det skal så siges, det var det eneste sted, vi kunne gøre det. Men så det eneste, man så kunne male dem, det var i Nakskov. Så vi har faktisk kørt dem fra Aalborg til Nakskov og tilbage igen. Det kan man godt. Vi havde en lille episode med Banen Danmark, fordi vi havde fuldstændig sådan tegneserieagtigt, at da trækkeren kørte over et jernbanespor, så begyndte klokkerne at ringe, og inden halen var over, så gik bommene ned. Så vi ødelagde et udmærket sæt Banen Danmark bomme, uden der skete ikke noget med vingen, men de synes ikke, det var, jeg synes ikke, det var en god historie. De synes ikke, det var en god historie. Man kan faktisk, som I kan se nede, kaste en udmærket, optimalt basketball straffekast ind i vingen. Hvis nu vi skal få
den grønne omstilling til at ske, hvis vi skal have vedvarende energi til at foregå, så kunne man egentlig starte med at træde skridt tilbage og sige, hvad er det egentlig, der gør, at man har en foretrukket energikilde? Hvad gør, at den er til at arbejde med? Den skal kunne lave den strøm, vi har brug for, uden at ødelægge klimaet, uden at folk synes, det er alt for venligt, til en pris, vi kan betale, når vi har brug for det. Det er sådan ligesom kravene. Og det kan man så egentlig spørge, jamen, kan vindkraft så det? Og hvis vi starter med den første, så er det jo meget interessant, for det var jo længe det, som gav anledning til mest hån og spot, nemlig at det battede jo ikke en skid. Den her tegning er fra 1989, hvor man fandt ud af, at de vandsenge, der var rundt omkring i landet, brugte lige så meget strøm, som alle vindmøller lavede til sammen. Den måtte jeg høre for i mange år. Nå ja, det er jeg, der laver det der til vandsengene. Det er sket med det. Det var jo det hovedargument. Det batter jo ikke disse. Og i virkeligheden så havde man jo i mange år, og har måske stadigvæk en rest af det, men ellers havde man i hvert fald i mange år, skyttegravene sådan lidt eroderet, men stadigvæk intakte fra atomkraftdebatten. Vi fik jo ikke atomkraft, det var de elendige vindmøller, der gjorde, at det hele blev ligesom afsporet. Sikkert noget fis. Den har vi hørt for i årtier faktisk. Det er vindkraftandelen på i Danmark. Den har været stødt stigende. Sidste år var den 39% af al strømmen i Danmark, der er lavet med vind. Foråret i år var det 45%. Det svinger selvfølgelig lidt, som vinden blæser, men jeg tror, vi kommer over 40% i år i hvert fald. Så argumentet med vandsengene, det hører vi ikke mere. Og derfor kan vi godt sige, at det kan godt lave det strøm, der skal til. Vi kunne bygge nogle flere vindmøller, så kunne vi lave det alt sammen. Uden at ødelægge klimaet, hvordan ligger det så med det? Det ligger godt nok. I kan se kul, gas, solenergi, store vandkraftværker, offshore, atomkraft og onshore vindmøller. 1,5% af kul, 2,5% af gas. Forudsat, at naturgas er det, man kalder konventionel gas. Hvis det er lavet ved fracking, som der er mange, der gerne vil have, eller nogen, der gerne vil have herhjemme, så ser tallet højere ud, fordi man skal ikke lægge ret meget af metanen, før det går ud over hele drivhusgasgevinsten, fordi metan er noget med faktor 20 værre end CO2 som drivhusgas. Så læg 3% af metanen, så er gas lige så slemt som kul. De tal her, de er endda med den lidt sjove, lidt rekursive logik, at forudsætningen er, at vindmøllerne fremstilles under anvendelse af fossil energi. Efterhånden som vi bliver gode, så bliver vi fremstillet under anvendelse af vedvarende energi, så falder tallet endnu mere. Og derfor kan vi sige i hvert fald med sindsro, uden at ødelægge klimaet, jeps, den er hjemme. Uden for meget frygtelig modstand. Det er jo sådan, det er en vindmølleejer ser sin maskine. Det er jo måske ikke lige med dagens elpriser, men som hovedregel har det jo været en god forretning. Det er sådan, han ser det. Samtidig sådan naboen ser det. Og det er sådan, man ser en havmøllepark på Hornsrev. Vi skal kigge godt ind, der er ikke nogen møller derude, jeg skal sige. Uanset hvor meget I kniver øjnene sammen, kan I ikke se dem. De står 50 km ude, man kan ikke få øje på dem. Så det er klart, at hvis vi ser på det med public opposition, folkelig modstand, så er der en stigende, det går der en lille skare, de er meget højrøstede og bliver taget meget alvorligt af nogle politikere, flok herhjemme, der synes, de ikke må stå i landskabet, men det kan jo løses. Det er derfor, jeg har den til at være sådan en enten eller ting her. Hvis vi går til havs, så kan vi i hvert fald løse det, fordi så er det ude af syne. Til en overkommelig omkostning, det er Energistyrelsens bud på, hvad ny kapacitet koster på nettet. Længst til venstre kan I se offshore vind. Så er der solceller. Så er der CHP, det betyder Combined Heat and Power. Det er det, vi har her i Danmark. Vi har kraft-varmeværker. Vi har ikke længere rene elværker. Vi har kraft-varmeværker. Der kan I se, at store kulfyrede kraftværker, de er billigere end havmøller, men ellers så er det sådan på niveau og langt det billigste, man kan lave i vore dage. Det er landmøller. Der er ikke nogen måde, man kan bygge ny kapacitet til elnettet i dag, så kan konkurrere med landmøller. Så må jeg sige, der er det jo egentlig lykkedes. Der er den hjemme. Nu er der ikke, fordi vi måske har brug for så meget ny kapacitet, men det er dog bemærkelsesværdigt, at det lykkedes, at man har den her vedvarende energikilde, og den er billigere end noget andet. Hvor vil atomkraft ligge på det billede? Det er ikke til at sige, fordi det har Energistyrelsen ikke regnet på. Det afhænger af, hvis man ser på det vi kender, det jeg kender bedst, og jeg følger med i, det er det, der bliver bygget i Storbritannien, hvor der bliver bygget et nyt værk.
Og der har EDF fået en fast pris på, inflationskorrigeret pris på 95 pund per megawatt-time. Det svarer til cirka 1 krone per kilowatt-time i 35 år. Men så er der så nogen, der siger, at Hinkley 4, som det hedder, det er alt for dyrt, og man kan få det billigere andre steder. Det kan godt være. Det, der er under bygning i vores nabolag for tiden, det kommer altså til at koste 1 krone. Hinkley 4C. Når der er brug for det, og det er jo sådan set motivationen for det, jeg vil snakke om senere i dag, eller om lidt, energilagring. Det her er sådan lidt uoverskueligt diagram, det er elproduktionen i december frem til lidt før midnat i går. Det kan man finde på noget, der hedder EMD, Energi- og Miljødata. Det er jo en rigtig god kurve. Hvis vi lige ser på, hvad den viser. Det mørke hernede, det er vindkraftproduktion. Målt i megawatter. Og den går fra 0 til 6.000 megawatt. Vi kan se, at produktionen er højt, så lidt under 6.000 megawatt. Og vores forbrug, det topper lidt over 5.000 megawatt. I gennemsnit bruger vi i Danmark omkring 4.500 megawatt, sådan i middel over året. Og december startede med en tirsdag, så vi har tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, og så har vi 2 weekenddage med lavere forbrug og produktion, og så 5 hverdage og så 2 weekenddage. Og de er alle sammen en spids ude til højre i dagskurven, det er når mutter sætter maden over. Og I kan se, det fylder meget i weekenden, for der er ikke så meget industri, og det er derfor kurverne er lavere. Så altså 5 dage, 2 weekenddage, 5 dage, 2 weekenddage. Produktion, vindkraft, det mørkeblå. Det er centralt kraft-varme, det er mindre mørkeblå, og så centrale kraftværker, det lysere. Og så er der en lille gul element, det er solenergi. Og der kan I se, hvis man så lige knyder øjnene sammen og kigger, en meget væsentlig del af decemberproduktionen er vindkraft. Det er jo helt banalt. Der er en frontpassage, så er der ret stille, så er en frontpassage, så er der stille, så er der større blæsevejr, så er der meget stille, så kan I se derinde. Og når det rigtig går højt, for eksempel her, eller her, i de her netter her, der ligger vindkraft betydeligt over forbruget. Så indimellem, så laver vind sådan, hvad skal vi sige, slag på tasken, de der dage, 125%, 130% af forbruget. Der hvor man kommer tættest på, det er her, lørdag, mellem natten mellem lørdag og søndag, der laver vind ca. 80% af den samlede produktion. Det er meget godt eksempel på humlebilen, der ikke kan flyve. Da jeg begyndte at lave møller, der sagde man fra kraftværksside og fra systemside, allerhøjst 10% vindkraft på nettet. For mere end 20% kan vi ikke klare i noget givet øjeblik. Nu klarer man altså med Centro 80% af produktionen fra vindkraft. Og det er jo primært fordi, og det undgår nogen, eller de fleste mennesker har ingen grund til at vide det, det er fordi vi har nogle kanondygtige systemoperatører i Danmark, det hedder Energinet.dk. De er uforlignelige med hensyn til stabilitet og pålidelighed, og med hensyn til at være gode til at få struktureret systemet, så det virker. Og det skal vi jo være stolte af. Jeg ved ikke, at nogen, der kan det samme som dem rundt omkring i verden. Og egentlig har vi priskurven for neden. Og som I kan se, når der er lav vindproduktion, så går priserne opad. Når der er høj vindproduktion, så går priserne nedad. Da der er lavest vindproduktion her, så har vi de højeste priser. Så der er altså en omvendt forbindelse. Og det er jo selvfølgelig det her, der er problemet. Det er, at på det her tidspunkt her, sidste mandag, der var der ingen vindproduktion. Selv i en højvindsperiode som den her, som en slag på tasken, når man kigger på den, så har vi nok produceret 60% af forbruget. Men alligevel er der et tidspunkt, hvor den ikke producerer noget. Det er jo ikke sådan, at nettet går ned. Vi kan se, at vi betaler lidt dyrere for strøm, så vi ikke kan få strøm hele tiden. Det er jo fra politisk hold, eller fra folk, der synes, vi ikke skal have bedre energi, hvad det her hele tiden bliver peget på. Men det kan jeg ikke stole på det. Hvad skal vi sige til folk, der gerne vil på hospitalet, de er ikke opereret? Det har vi faktisk haft. En, der kom med i fjernsynet for ikke så længe siden. Jamen, de blev der opereret den mandag, hvor der ikke var noget. Jamen, det er noget andet, det er ligesom sagen. Der har vi altså en udfordring, den skal vi have løst. Så hvis jeg ser på resuméet af det her, så må man sige, der er nogle gule. Den gule er uden politisk modstand. Den kan vi løse ved at gå til havs. Men vi har endnu ikke løsningen på det med lagringen. Og det vil sige, at vi skal til havs, vi skal blive at få omkostningen ned til havs, og så skal vi have udviklet energilagring.
Det er det selvfølgelig, der er den til aftens. Og der er nogle forskellige systemer, man kunne vælge. Og der er mange af dem, jeg viser. Jeg har jo deltaget i den debat i mange år. Og det slår mig, hvor mange der ikke har nogen mavefornemmelse om, hvilke energiformer, der batter noget, og hvilke der ikke batter noget. Så ganske enkelt, alt hvad der hedder svinghjul og løfte tunge vægte og pumpe hydraulik ind på beholder og sådan noget, det batter ikke en disse. Jeg må godt glemme alt om. Det kan bruges til nogle få sekunders lagring på et datacenter eller sådan noget. Det kan ikke, ellers kan det bruges mere. Batterier, det kan man godt, bør vi diskutere her. Og det er i vores altid lithium-ion. Eller man kan have pumped hydro, som vi kalder det, altså pumpelagring, hvor man pumper vand op i en højreliggende reservoir, og så lader det løbe ned igen. Det har man i Alperne og i Norge og i Storbritannien. Man kan lagre brint i kaverner, som det hedder, altså store udvaskede hulrum nede i salthorste. Eller man kan lagre det som termisk lagring. Det er ikke rigtig inde på lystavlen nogen steder endnu. Det er det, jeg arbejder med. Og det at få lov til at snakke her i aften, det er jo en af mine lejligheder til at komme ud med, hvad jeg arbejder med. Og jeg vil sige, batterier, de er ganske simpelthen ikke relevante for os, for det er for dyrt. Hvis man ser på jeg kommer ind i detaljer mere om forskellige facetter af det, men hvis man ser bare i runde tal, så koster returneret energi fra et batterilager måske, ja, hvad løber det op i? 5 kroner per kilowatt-time. Måske 10 kroner per kilowatt-time. Og vi skal langt ned under 1 krone, for at det kan give nogen mening rent kommercielt på vores system. Pumped hydro. Der er en stor fordel, hvis man skal lave det, at man har sig et bjerg. Og det har vi jo ikke her. Så man kan prøve at bruge brint, eller man kan bruge termisk. Og det er den, jeg vil snakke mest om her. Hvor meget skal vi så bruge? Hvis nu vi ser på en vindkraftandel ud af belastningen og ser, hvad får vi netto, så hvis ikke vi har nogen energilagring, så når vi kommer meget over det, vi havde sidste år, så begynder tilpasningen til vores forbrug at blive for ringe. Så selvom vi skruer mere og mere op for antallet af vindmøller, så giver det egentlig aldrig noget, der er meget over 70% af strømmen på nettet. Og det er fordi, det simpelthen passer for dårligt. Der selv, om vi har rigtig mange møller, selv hvis vi havde 5 gange så mange møller, så ville der stadig være det tidspunkt, hvor der ikke var nogen strøm, som vi så på den historiske kurve. Hvis vi så lavede os et 100 gigawatt-timers lager, lad os lige få sat det lidt i perspektiv, 100 gigawatt-timer, det er 100.000 megawatt-timer, det er 100 millioner kilowatt-timer, så er vi inde i noget, vi kender. Os, der sidder her, eller er i det her rum, vi vil typisk bruge 5.000 kilowatt-timer i vores familie om året, lige for at sætte det i perspektiv. Hele Danmark bruger 100 millioner kilowatt-timer i døgnet. Så nummer 2, det er den røde streg, som kommer på her. Det svarer til, hvis vi havde et dags lager i Danmark. 100 millioner kilowatt-timer. Og hvis vi har det 10-dobbelt til 10 dages lager, så kan vi komme op på den her vindkraftandel. Det vil sige, så kommer vi op i nærheden af 100% vindkraftandel, hvis vi har et vist overskud af produktionskapacitet. Det vil sige, hvis noget skal batte noget på systemniveau, så snakker vi 100 millioner kilowatt-timer eller mere. Og vi kunne tage udgangspunkt i den der milliard kilowatt-timer, der svarer til 10 dages forbrug. Jeg har været inde og kigge på, hvis nu man sagde, at vi har stadig vores udlandsforbindelser, men vi vil ikke have noget fossilt, vi vil ikke have noget sol. Det var selvfølgelig ikke. Vi vil ikke noget biobrændsel, det var også åndssvagt. Men altså, nu vil jeg sige, nu vil vi kun have de her Norge- og Sveriges forbindelser. Så ligger vi sådan en størrelseorden set over de sidste mange år. Den mest vindstille periode, jeg har kunnet finde, det er maj 2006. Der ligger vi, at vi kan ligesom skrave igennem med 10 dages lager. Så den 1 milliard kilowatt-timer, det er sådan et godt mål. Så nu vil vi lave det. Så er der nogen, der siger, det kan man lave elbiler. Vi skal bare alle sammen have en elbil. Så kan man gemme, når man parkerer om aftenen, så bruger man batteri til lagring og sådan noget. Det gør vi bare med elbiler. Problemet er, at sådan en Tesla, den har, det er noget, der ligner 85 kWh på sit batteri, men det kan man slet ikke aflade det til. Så dør de i løbet af få cykler. Måske aflade det 50 kWh. 1 milliard. Aflade det 50. Det er så 20 millioner Tesla-biler. Hvis man skulle parkere dem
Så er det den parkeringsplads, der skal til. Så det duer ikke. Nu er der ingen, der siger, at vi behøver at sige, at de skulle have indbygget biler, men det er det, man samtidig hører. Ja, så det var altså ret for ligesom. Og det er Better Place, de satsede lidt på. Okay, ja. Og igen, ud fra en kort, lille læringsbetragtning, så kan man sige, så kunne der være noget i det. Men altså, i det store spil, det er en drøm, det kommer ikke til at blive. Så kunne vi lave sådan en pumpelager. Hvad skulle der så til? Hvad kan vi lave i Danmark? Så må vi tog alle områder, der er over 50 meter, pumpet vand op der i en 10 meter dyb bassin. Hvad skal der så egentlig til? 1000 kvadratkilometer. Det tror jeg ikke, vi får lov til. Det kan vi skal sige, som det er. Der vil være meget sympati for energilæring. Det kommer ikke til at ske. Så vil vi lave med brint. Laver med sådan nogle kaverner. Dem er der faktisk nogle af i Danmark. Ja. Mens du er lige med Pop Hydro, kunne det ikke lege sig en dag et eller andet sted i Norge eller sådan noget? Jo, det virker bare ikke over for os politikere. Det er det, der er bizarrt. At når man forklarer dem, jamen, det billigste lager, man overhovedet kan lave, det er jo, at vi lader være med at bruge vandkraft. Det er faktisk det, vi gør i dag. Det er, at når det rigtig blæser, så skruer de ned for turbinerne i Norge og lukker gates indtil, og så kører de vindkraft også, og når vi ikke har mangler vindkraft, så lukker de op, og så lukker de igen. Det er over abstraktionsniveauet, eller i hvert fald det vildede forståelsesniveau hos de fleste af vores politikere. Det er uforståeligt for mig, men jamen, hør nu her, så vil jeg sige, at vi sælger billigt og køber dyrt. Jamen, det er jo en balance. Det er et skide godt system. Danmark har netto overskud på handlen med strøm igennem sig. Jamen, det er jo ikke... Vi sælger billigt og køber dyrt. Jamen, det gør ikke noget. Det skulle jo da være med, fordi det er jo os, der ejer installationen i Norge. Ja, prøv du. Jeg har fuld sympati. Vi er fuldstændig, altså high five og alt det der. Det fatter ikke. De fatter det ikke. Ja, så. Den eneste grund til, at vi er overskud, er det ikke, fordi vi ligger som forbindelsesled til Tyskland? Hvis vi ser på det, vi laver med hensyn til vindproduktion, så er det rent faktisk sådan, så at vi har en omkostning ved, at det er billigt. Når vi producerer strøm, så er det jo sådan en must deliver energikilde. Og i et kapitalistisk system, som vi er i, som er et godt system, men selve markedsmekanismen inden for strøm gør, at ham, der gerne vil have med noget strøm, han får ikke ret meget for den. Og ham, der gerne vil have noget, nu skal han altså bruge det, han skal betale dyrt for den. Sådan er det. Så vi har underskud, hvis man ser fuldstændig isoleret på vind, og vi har overskud, hvis man ser på det Energinet.dk, hvad skal man sige, opnår ved at være et bindeled imellem alle sammen. Så kan være, der findes der. Man har været i gang med at lave en ekstra ved noget, der hedder Lille Torup. Det er et mareridt. Det bliver et projekt, der får store bogstaver i titlen Lille Torup-projektet. Fordi når man skal udvaske sådan en kaverne, så er der 6 kilo uran i alt det, der salt, der kommer ud. Det må der ingen, der vil have. Jamen det svarer sted at hælde ud til Limfjorden. Nej. Det kommer ikke til at ske. Så det har været en plage uden lige at få lov til at lave det kraftværk. Det fylder ikke ret meget, eller kraftværk siger det lager. Det fylder under 1 kvadratkilometer at have overfladeinstallationen og bore ned. Det er bare noget, som bliver det, jeg kalder et projekt med stort P. Det får modstandsgrupper, Facebook-sider, den slags. Men det er altså noget, man kan. Sammenlignet med det termiske, der er det lidt dyrere. Ikke at lave kavernen, det koster ikke noget, men det at elektrolysere brint og så putte det af bagefter, det er ikke nogen billig proces. Det man godt kunne ønske sig, det var, at man kunne lave noget brint, når man havde vind, og så hælde det rundt i naturgasnettet. Og så kunne man måske komme ud i Nordsøen, så kunne det være nede i den reservoir, vi tømte, da vi tog al gassen. Det kunne vores rør ikke holde til. De får det, der hedder brintskørhed. Brint er altså en relativt underartet gas og hen i noget, der er lavet af stål. Men det er absolut en mulighed. Det er ikke den, jeg arbejder med. Det er der andre, der arbejder med. Der er folk på Energinet.dk, der arbejder med. Det synes jeg egentlig, de gør godt. Og det de ser på, det er, kunne man finde nogle andre kaverner, nogle der findes i forvejen, kunne man lave noget med lagring i det. Vi arbejder med at lagre termisk energi, og det vil fylde 2 kvadratkilometer i forhold til det, vi så på før. Det tror jeg godt, der kan findes plads til i Danmark. Og hvordan virker det så? Det virker på den måde, at hvis vi ser på den venstre side deroppe, så har man simpelthen, når man har overskudsstrøm, en stor blæser og en elvarmer. Og når der er overskudsstrøm, så tænder vi for elvarmer og kører med blæseren, og så laver vi 600 eller 800 grader varm luft, som blæser loddet ned igennem et stenlager.
så bliver det varmt for oven, og det er stadigvæk koldt for neden. Og efterhånden som luften siver ned igennem, så afgiver den varme, så den kommer ud for neden. Den er stadigvæk kold. Nu får jeg altså sådan en gradient mellem den varme, det varme sten for oven og det kolde sten for neden. Når vi så skal bruge det, så kører vi igennem med en blæser igennem en dampgenerator. Så en hedder en i forkortelse, fordi jeg der har arbejdet med kraftværker, en HRSG, Heat Recovery Steam Generator. Den erstatter simpelthen kedlen i et konventionelt kraftværk, og så kan man køre sin dampturbine med damp, der er lavet i en ens dampgenerator. Så kører man med turbinen, og den driver generatoren, og så kondenserer man dampen til sidst, og har en følvandspumpe, som pumper den tilbage til ens kedelsubstitut. Og det, der er det skønne ved det er, at der kan man jo bruge et eksisterende kraftværk. Der er stadig et kulkraftværk, og så siger vi gider ikke brænde kul af mere. Ud med kedlen, ud med afsvorlingen, ind med en stor varmeveksler, og så skal vi lave en stor stendynge ved siden af. Og så er det et smart trick med gradienten. Når lageret er helt fuldt, kan I se, så har jeg tegnet det helt rødt. Så er der koldt fra neden og varmt det meste af vejen op. Efterhånden som det bliver tømt, så kommer det kolde længere op, men det er stadig lige varmt op for oven. Stadig 600 grader varmt op for oven. Og det gør, at vores termiske kraftværk, det oplever den samme kvalitet af varmen, altså den samme temperatur i varmeveksleren, dampgeneratoren. Og når der er den samme temperatur, så har man samme virkningsgrad. Så vi der simpelthen naturen opretholdt en god gradient derinde, fordi konvektionen inde i varmelageret gør, at det varme vil altid stå for oven. For sådan en varmelager, det er 10-20 meter højt. Og det er altså højt nok til, at varmen altid står for oven. Så det er simpelthen beholder med sten? Jeg viser et billede af den senere. Ja. Jeg har kigget på Fynsværket, og Fynsværket har sådan en kulplads ude for enden. Ja, fra oven. Det er kulpladsen. Der er 5 hektar. Det er ikke nogen særlig stor plads. Men dog 5 hektar. Så hvis man så på fysikken i det, så kunne man så altså lægge en 200 x 250 meters, 10 meter tyk stenpude der. Den vil man isolere med et par meter mineral ud. Man synes sådan umiddelbart spontant, det synes jeg selv, da jeg begyndte at kigge på det, at hvis man arbejder med høj temperatur, så må der komme meget varme ud. 2 meter glas ud eller rockwool, det gør, at man tager sådan kvarte procenter i døgnet, halve procenter i døgnet. Så man kan altså gemme det rigtig længe, uden det egentlig gør ret meget på som tab. Volumen, det er, som I kan se, det er 500.000 kubikmeter. Massefylden er sådan en stenseng eller stenblok der. Den er i min beregning her 1600 kilo per kubikmeter. Selveste stenene er typisk 2, 3, 4, 2500, men man skal have det granuleret, og så er der luft ind imellem. Og så er der lidt spild, hist og pist. 1600, det er nok meget godt bud. Så massen af det er 8 x 10 kilogram. Massen varmefylden, den er faktisk sjovt nok den samme på stort set alle faste stoffer. Ikke træ og sådan, det er lidt anderledes, men stenene herinde, eller stålet, der holder strukturen, eller aluminiumet op i de der vafler deroppe, eller beton, der har været brugt til at bygge huset. Alt sammen 0,8. Det er ganske små forskelle. Så det er godt nok til at regne med sådan i oversatsberegningen. Delta T 400 grader er den størrelsesorden. Det vil sige, at den har en varmekapacitet på 2,5 x 10 11 kilojoule, 7 x 10 7 kilowattimer. Og eftersom vores afladning kun har kraftværkets almindelige virkningsgrad på størrelsesorden 45%, så får vi 30 millioner kilowattimer ud netto af strøm og sådan en lager. Hvis det er helt fuldt, vi tømmer det helt. Odense bruger 600 millioner kilowattimer, det vil sige sådan en lager, som det vi ser på her, det kan holde Odense kørende på el 2,5. Det overstiger altså ligesom per indbygger det der 10 dage, hvis jeg regnede lidt før. Så det vil sige, at det er ikke noget ubetydeligt lager, man kan lave på den der kulplads. Men der er selvfølgelig en masse gode spørgsmål, og det interessante ved at arbejde sådan som det her, det er at sige, hvad er det så egentlig, der er det tricky i det her. Det er jo ikke varmeren. Man kan købe sådan nogle industrielle glødetråde, eller hvordan nu man vil lave. Det kan laves på en milliard forskellige måder. Man kan lave det med induktionsvarme af nogle store jernting, eller hvad nu. Det er ikke det. Store blæser, det er hyttevarer.
det er den blæser også. Dampgeneratoren, det er noget, man producerer i serien, fordi nu om stunder, så laver man tit det, der hedder combined cycle kraftværker. Det foregår på den måde, man har først en gasturbine, som brænder gas af, og så har man dens udstødning af varm, og så kører man det igennem en dampgenerator, og så har man en damptrin bagefter, så man udnytter den varme udstødningsluft. Det hedder combined cycle kraftværk. Det bruger sådan en dampgenerator. Den finder man altså i kataloget. Fødepumpen, det er på hvert kraftværk. Turbinen, generatoren, kondensatoren, alt det bor på Fynsværket allerede. Det gode spørgsmål er jo sådan en stenlager. Det er der ikke nogen, der har sådan en stor stenlager. Det findes ikke i verden. Der findes mindre stenlager til forskellige former. Der findes ikke noget af den størrelse, jeg snakker om her. Så er der noget med termodynamikken. Det skal man sørge for, at man har styr på. Det er, vil jeg nu sige, at i det arbejde, jeg har lavet i professionelt med det, så er jeg i røg med tilstrækkeligt mange dygtige mennesker omkring til, at ja, det kan jeg se på med sin tro. Så skal det jo virke sammen med økosystemet, og endelig så skal der være en forretningsmodel, der virker. Det vil sige, at nogen skal kunne tjene penge på at have sådan en lager. Det er de gode spørgsmål. Det sjove er jo, at langt det meste af det kan vi ligesom bare vinge af og sige, at det er hyldevarer. Altså stensengen, termodynamikken og så de der to mere kommercielle ting. Det er det, der er det gode spørgsmål. Og hvis vi lige ser på en praktisk udfordring med stensengen, så er det helt banalt været ekspansion. Sådan nogle faste stoffer, de har alle sammen, igen, de ligner hinanden. De udvider sig med 10-5 per Kelvin. Vi havde 400 Kelvins temperaturforskel, og vi har en 250 meters længde, så den udvider sig 1 meter. Det vil sige, man kan ikke bare lægge en stor stendynge på et betonfundament, der er isoleret, fordi det kan det ikke holde til, for det kan ikke tåle at blive, at det, der ligger ovenpå, det er en meter længere. Men så skal det bare være med inden for isoleringen. Jamen, så det, der står oven på isoleringen, bliver så en meter længere, men isoleringen skal være på jorden, der er kold. Det kan man altså ikke få til at virke. Så den måde, jeg selv har arbejdet med det på, det er ved at lave nogle meget simple stålstrukturer, som man så stakker, og hvor så stenen findes i en lille indpakning der, og hvor fidusen er imellem disse her lodrette søjler, der er der et vist gab, som man fylder ud med glasuld. Og så kun med enkelt søjle, der udvider sig i bredden, og så giver glasulden den fleksibilitet, der skal til. Så kan man løse det. Det jeg ser på, at nogen kan lave smartere, det var altså det, jeg lige kunne finde på. Jeg siger, okay, det er i hvert fald en løsning. Det er relativt low-tech. Hvad nogen kan finde på noget, der er smartere? Sådan her kan det i hvert fald gøres. Selveste det varme, basalt, ikke granit. Granit duer ikke, fordi det indeholder kvarts, og kvarts omkrystalliserer sig ved 500-600 grader, og så sprænges de. Det tåler vi cyklet. Det kan basalt, der er vulkanske stenart. Det kan sagtens tåle, det har vi lavet en masse forsøg med. Det virker. Eller man kunne bruge aske. Hele den der kant ud omkring. Det er en kæmpe stor dæmning af gammel kulaske. Så kan også bare lade det ligge. Men der er andre steder i verden, hvor kulaske er et stort problem. Der er en artikel fra New York Times fra maj i år. Duke, det største amerikanske termiske elselskab, kommer til at betale $100 millioner for at have overtrådt miljøreglerne ved lemfældig omgang med aske. Det, der rent faktisk fysisk normalt sker, det er, at de har stort askebjerg liggende ved et kraftværk ved en flod, og så kommer der skybrud, og så skal alt tungmetallet, der var i asken, ud ned i floden, så dør alle dyrene. Det er faktisk et kæmpe problem i USA, kulaske. Duke har været udsat for en undersøgelse af senatet sidste år, om det, som altså som sagt er det største elselskab i USA, kunne overleve deres askeforpligtelser. Hvis nu vi kunne lave noget smart, sådan så asken blev brugt til noget nyttigt, i stedet for lidt at være en trussel, det kunne da være sjovt. Og her er så lidt anderledes en, nu skal man sådan holde tungen lidt mere lige i munden for at følge med. Hvis nu man ikke lige har sagt et gammelt kulkraftværk ved hånden, hvad gør man så? Og hvis man er under en vis størrelse, så duer det ikke at skulle lave damp, for det er simpelthen kun egnet til store kraftværker. Så kan man lave en varmluftmaskine. Den virker på den måde, at opvarmningskredsen er den samme. Det her over altså ikke en dampgenerator, det er bare en varmeveksler. Og systemet virker så på den måde, at man har en kompressor, som komprimerer cirka det halve. Så har man intercooler, der køler ned igen. Så har man en anden kompressor, der komprimerer op til det tryk, man gerne vil. Så kører man igennem det, der hedder en rekuperator, en varmeveksler, hvor den varme udstødningsluft fra turbinen løber igennem, som ligesom udnytter den gennem varmeveksleren, så det bliver rigtig varmt, og så ekspanderer man i en turbine. Den cyklus der
jeg har spekuleret vældig meget på lige den senere tid, fordi jeg skulle finde en god løsning, der hvor man ikke har damp til rådighed. Og så på et tidspunkt, så kom jeg frem til noget, der lignede, og tænkte, det er sgu da en god historie, det må der være nogen, der har fundet på før. Det er der også. Det er John Ericsson. Jeg ved ikke, om nogen af jer ved, hvem det er. Det er ham, der opfandt skibsskruen. Svensk opfinder, der arbejder primært i USA. Han har opfundet den her i 1851. Ikke med turbiner selvfølgelig, det fandtes ikke dengang, men med en stempelmaskine med samme kredsløb. Og det viser sig faktisk, at den hedder en Ericsson-cyklus. Og det der er dens trylleri, hvis man lige ser på, hvis man gerne vil have hvis man har en termisk proces, og man gerne vil så højt op i virkningsgrad som muligt, så det gælder om, det er, at man skal have en isoterm kompression. Men det får man ikke i en kompressor, fordi når man komprimerer luften, så bliver den jo varm ved adiabatisk kompression. Selve kompressionen varmer den op. Så hvis man skal have til at ligne noget isotermt, så skal man have en lille kompression kølet ned, en lille kompression kølet ned, så alt sammen altid starter ved omgivelsestemperatur. Så når man nok i de trin, så har man en isoterm kompression. Det viser sig, at når man ser på sådan trade-off på det, så hvis man ikke har nogen intercooling, så har man en virkningsgrad 1 gang, 2 gange, 3 gange. Bare et trins med intercooling, det giver næsten hele gevinsten. Og så skulle man egentlig ideelt set også have ekspansion i flere trin. Det har jeg så fravalgt, fordi det bliver for kompliceret. Så det her det er min opskrift på et lille anlæg, 1, 2, 5 megawatt. Det vil man kunne lave på den måde. Virkningsgraden er ikke helt så høj som damp, men faktisk ikke helt ringe, sådan 40, starten af 40%. Det kan jeg godt sige, at det er underholdende at sidde og pusle med. Sådan et udstyr, det vil man kunne stille op. Det maskineri, der bruges, altså kompressorer og turbiner, det er sådan en containerstørrelse. Men selvfølgelig varmevekslerne, de er store. De er sådan en husstørrelse. Men selve maskineriet, det får man leveret i en container. Det bruges ikke i nogle steder? Nej, der er ikke nogen, der har... Det med at lave den der, selve det her koncept, da jeg så har gravet videre i det, så viser sig, at der er skrevet 20 bøger og brug af Ericsson til atomkraftformål, hvor man så har ikke jo mit varmelager, men man bare har en reaktor, og så kører man rent luftsystem. Så reaktoren laver varm luft, og så kører man varm luft i systemet. Og det der forsket vældig meget i, fordi det er sådan et kompakt anlæg, som er ukompliceret. Altså også atomkraftfolkene har syntes, det var smart, der ikke var damp involveret. Og så sætter man hele dybden ind i en tryktank sammen med reaktoren. Jeg ved ikke, at der har bygget kraftværker med det, men det var stort, kan man se i litteraturen i 70'erne og 80'erne og overveje at gøre på den måde der. Og så har man alligevel havnet i at bruge det gode gamle dampsystem, fordi det nogle gange har den betryggelse, at det kender man så godt. Og det er jeg fuld forståelse for. Men hvis vi skal lave energilagring i en moderat skala, så er det sådan et system, som det der man skal lave. Så hvis jeg skal konkludere på det, jeg har lavet her, så er det den laveste pris, jeg kunne finde. Selve varme enheden, altså stenen og sådan, det koster ikke ret meget. Det koster rundt regnet €1 per kilowatt-time. Det er sådan i rundetal, det man ville skulle give for basalt, installeret i en stålstruktur, isoleret med 2 meter mineralet. €1 per kilowatt-time. Og det vil sige, at i forhold til batterier, lithiumbatterier, 250 per kilowatt-time, så er sådan 2 størrelsesordner billigere, og det vil sige, at man kan tillade sig at bygge dem store, uden at bekymre sig så meget om det. Men det er selvfølgelig stadigvæk udfordringer på forretningsmodellen. Altså er der prisgab nok i systemet til, at man kan leve af og lagre energi? Det tror jeg ikke, der er i dag. Der er man altså nødt til at finde på nogle tilskudsmidler, hvis man vil have det til at ske. Så vil jeg snakke lidt om en anden tilgang, som er lidt mere spekulativ, men som jeg synes er rigtig sjov. Vi har som sagt i sidste år haft 39% i nettet. Første halvår 45%. Der er ingen, der har lagt mærke til det. Der er ingen af jer, der nogensinde har tænkt over, når jeg tændt for lyset eller slået for lyset. Tænk, der er en masse vindstop, der er i det. Jeg har tænkt på lystavlen. Der er ingen, der bemærker det. Min påstand er, at det ikke at bemærke det har været til gunst for transformationen til den grønne strøm. Not noticing facilitates implementation. Hvis nu nogen havde kommet og sagt, I må ikke bruge jeres opvaskemaskine i dag, fordi det er vindstille. Så vil jeg alle sammen sige, nej, vi vil ikke have sådan en dum vindkraft.
Hvis nogen kommer og siger, at I skal have sådan en panel derhjemme, en iPad, og så skal I holde øje med jeres forbrug og sådan noget. Det er der 5% af os, der vi synes var sjovt. Og langt de fleste vil sige nej. Og det vil jeg meget hellere have, så længe jeg har kontakten. Det er det, der er lykkedes på el. Men på transportsektoren, så ville man bemærke det. Fordi rækkevidden af elbiler er meget kortere end forbrændingsmotorer. Og man kan ikke lave det med lastbiler. Der er simpelthen ikke energi nok i batterierne til, at man kan køre store lastbiler lange afstande med batterier. Så skal man have, batterierne skal så fylde ens trailer, men det giver ligesom ikke så meget mening. Så siger folk, at vi skal over på tog eller skibstransporter, så det kommer jo ikke til at ske. Hele fidusen er, at vi skal til at ske, hvor ikke vi beder folk om at lide afsavn. Det er en nøglefaktor i. Og derfor er det noget tvivlsomt på transportsektoren. Så kunne man ikke lave noget der? Vi har jo før brugt biomassen. Det er jo gengassystemer, som man brugte under krigen, hvor man havde bøgebrænde i sådan en forgasningsovn, og så afgiver den gas, og så kører man lidt forskellige rensninger, og så kan bilen køre på gas. Men det er jo meget upraktisk. Det vi har brug for, det er flydende brændstoffer. Og det jeg synes, man skulle gøre, det var, at man skulle forgasse affaldsplanterimateriale. Alt fra husholdningsaffald til træflis til halm fra markerne. Alt hvad vi kan komme nærheden af. Og skal det beriges med brint fra vindkraft. Og på den baggrund, så kan man lave metanol, som man kan bruge til brændstof, eller som forløber for alle mulige andre ting. Man kan lave plastik på baggrund af metanol. Og skal man sørge for ikke at have nogen optimal proces. Det er, hvor vi vender lidt på hovedet. Heller ikke optimal proces. Og grunden til det er, at hvis nu man er pyrolysemand, det er der, man forgasser noget, så er ens traditionelle formål altid at maksimere udbyttet af gas. Og de måler hinanden på, når de mødes til deres seminarer. Nu gætter jeg, jeg har aldrig været til et pyrolysemands-seminar. Jeg har et indre tegnefilm af, hvordan det foregår. Det er, at vi giver high fives, eller hvad vi gør, og så siger hvor langt er du nået? Hvor meget gas får du? Jamen, jeg får 92. Ja, jeg får 93%. Så er du bedre end mig. Jeg mener, at vi skal gå efter noget andet. Fordi det sorte derovre, som fagligt hedder char, det repræsenterer kulstof, der er hævet ud af atmosfæren. Og hvis man får det til at være i form af sort kul, så er det stabilt. Så rådner det ikke. Så bryder vi Keeling-kurven, der siger, at det stiger her CO2'en, fordi plantematerialet rådner. Nu falder det, fordi nu tager planterne nyt materiale. Nu stiger det igen, fordi det rådner igen. Men vi skal have brudt den. Vi skal have stoppet den der forrådnelse. Det får vi ved at lade om til sort kul. Det rådner ikke. Og så kommer det her ting. Jo mere brændstof vi forbruger, jo mere markedstræk der kan være på sådan en proces, jo mere kulstof vil vi give ud af atmosfæren. Det er jo det, der er sådan set paradigmeskiftet. Vær en god samfundsborger. Kør en stor bil. Lavere skat, jo flere kubikcentimeter i bilen. Så flyv dog på ferie for pokker. Og paradigmeskiftet her har sin rod i det med billig elektricitet. Vindkraft har 0 marginalomkostninger. Det gør, at selvom yndemanden kan se, at han kun får en lav pris, det er lille udsnit, jeg så før, så kan han lyste videre med møllen. Han overvejer kun at stoppe den, hvis han får en negativ pris. Ellers kører han videre med møllen. Og det vil sige, at der er perioder, når man har stor penetration med vedvarende energi, så er perioder, hvor strømmen bliver billig, og så kan vi tillade os at have en proces, der ikke er så energieffektiv. Det er bedre tillade os at lave noget brændstof, hvor man siger, at man kunne ikke godt have lavet noget mere, hvis vi havde haft en mindre rest. Jamen, vi er efter begge dele. Vi er efter at lave brændstof til vores transportsektor. Vi er også efter, at der bliver noget planterest, som bliver sort, fordi den er stabil. Potentialet for det er, at man kan producere brændstof i sådan nogle størrelse anlæg der. Og så kan man bruge det sorte plantemateriale til at berige jord, fordi det indeholder jo stadig næringsstofferne. De bliver siden svært. Det er ikke af som gas, fordi vi efterhånden udvaskes, hvis det kommer ud på jorden. Og så kan man bruge brændstoffet. Man kan lave både jetfuel og man kan også bruge metanol direkte i biler. Og så har vi et fordelingsnetværk, altså man kan bruge de samme brændstof
ting, som vi bruger, og jeg har ikke engang lægge mærke til noget. Det er det, jeg tror, at det er det, man kan bruge det trick, som vi har lært, uden egentlig at tænke over det, som har gjort det muligt at have 40% elektricitet fra vindmøller i vores net, nemlig at det er der sgu ikke nogen, der lægger mærke til. Så hvis man kunne lave det her, så man siger, at der er ingen, der skal lægge mærke til det her, så tror jeg, der kunne være nogle muligheder der. Selvfølgelig er der nogle gode spørgsmål. Er der nok biomasse? Det er der nogen, der vil sige, det er der ikke, for vi mennesker, vi skal bruge alt det biomasse, der er. Jeg svarer selvfølgelig ikke for, at vi skal dyrke, specielt med henblik på det her. Jeg svarer efter, at vi skal bruge affald. Jeg mener nu, at der er, fordi I kan jo se her, at den her kurve her, der falder det stiger og falder med noget, der ligner 28 ppm. Det er det, som ude i naturen bliver opsugt, og så bliver forrådnet igen. Enten det er direkte i naturen, eller det er plantematerialer, mennesker og dyr spiser, og så ender med at afgasse igen som CO2. Men der er, i forhold til, vi ligger og opererer inden for noget, der tæller mange ppm'er. Man må for pokker kunne bruge noget af det. Men en del af det sker jo i havet. Nej, det er meget lidt, der sker i havet, fordi det CO2, som bliver ude i havet, det har energi i havet. Det der, det er næsten kun landmassernes CO2. Scripps har, som kører kiggen på hjemmesiden, de har en udmærket forklaring om det. Og de siger, at det her det er kun landmasser. Det er det eneste, der giver det her. Hvad koster det? Det ved jeg ikke. Men umiddelbart vil jeg tro, at når man slår op om de her processer, så vil der en investering i et anlæg. Men primært, dem der laver sådan processer, de vonder sig over omkostningen ved energien til at drive det. Men vi siger om, at energien er billig. Er det sikkert? Det er faktisk et godt spørgsmål. Og det, der kunne være usikkert, metanol i sig selv er jo giftigt, men benzin er også giftigt, og flybrændstof er rigtig giftigt. Det kan man jo nok håndtere. Det, der er risikoen, som jeg lige kan sådan få øje på, og som jeg ikke selv har styr på, det er, om man ved den her pyrolyse laver organiske forbindelser, som kunne være carcinogene, altså om man laver for mange benzinringe og alt muligt andet. Der kan det godt være, at det er nødvendigt, at man behandler tjærestofferne bagefter. Hvis man synes, det er sjovt, så er det noget, nogen skulle kigge på. Er det etisk at bruge plantemateriale til brændstoffer? Det mener jeg, jeg synes faktisk, det er uetisk ikke at se på, om vi kan få materiale, kulstof ud af atmosfæren. Hvad synes så vores magthavere om alt det her? Der skrev vores energi- og klimaminister en kronik i Politiken den 28. november, hvor han skriver, at det er fristende at sætte den kendte plade på om naturkatastrofer som inden han skulle til kunst. Den kendte plade. Jeg synes jo, det er helt fuldstændig bizarrt. Det svarer til, at Obama sagde, når han kommer til Syriens forhandlinger, altså nu kommer ikke med den her kendte plade om, at Assad og IS og flygtninge, vel? Jeg synes, snakker om noget reelt. Men det er det drejer sig om. Vi kan og skal ikke redde klimaet ved at piske os selv nationale klimamål, der forringer vores konkurrenceevne, uden at forbedre klimaet. Som om det, vi har lavet i Danmark, ikke forbedrer klimaet. I årene fremover skal der bygges nye kulkraftværker til den og datten. Det er også et skridt i den rigtige retning. Det synes jeg er noget skidt. Ja, jeg ved, at noget dybt forbavset. Det synes jeg altså. Jeg mener, at skriften er på væggen. Er det ikke en flot fjersky? Jeg har faktisk lavet en lille penneforlængelse. Det behøvede jeg egentlig ikke. Jeg synes, det er en smadret flot sky. Den var over Berkeley en gang sidste år. En rigtig ægte fjersky. Jeg mener, at man er nødt til at tænke på en anden måde. At man er nødt til at tænke i Røde Kors klassiske førstehjælpstankegang. Og de her er der været på kursus. I vil vide, at der er 4 trin. Stop ulykken. Giv livreddende førstehjælp. Ring 112. Giv generelt førstehjælp. Det, jeg har arbejdet med hele mit liv professionelt, det er at lave nummer 1. Stop ulykken. Lad være med at udlede mere. Lav nogle maskiner, der laver energien, uden at det udleder noget. Det er det med vindmøller, og det er også energilagringen, der gør det muligt. Men det er bare ikke nok. Derfor er vi også nødt til at gå efter nummer 2. Noget, der er livreddende for atmosfæren. Carbon negative fuels, det er det, jeg lige har startet. Måske også ny skovplantning og andet, der opsuger CO2. Vi kan ikke. Der er ingen, der siger, selvom man siger, ikke mere end 2 graders temperaturstigning, så er vi ligesom safe. Hvem siger det? Ring 112, der er ikke noget 112 ring. Det er en bedrøvelig sandhed, og så skal vi selvfølgelig alle sammen tage vare på den generelle førstehjælp. Men det jeg synes, jeg vil gerne frem til i dag, udover bare at snakke om energilæring, det er også at snakke om det
Vi er også nødt til at kigge på trin 2 i første del. Nå, så kommer lige til sidst noget mere møllemandsagtigt noget. Når man har en stor havmøllepark, så kan man stille møllerne med en eller anden afstand. Et typisk tal kunne være, at der er 5 rotordiametre mellem møllerne på tværs af vindretningen og 7 diametre på langs af vinden. Man har en fremherskende vindretning vest eller sydvest i Danmark. Andre steder det er andre retninger, men man sætter med en vis afstand, for ellers så lærer de for meget fra hinanden. Sådan en vindmølle, den laver energi om året gange konstant gange dens rotorareal. Det vil sige, at det er en konstant gange pi fjerdedel gange diameteren i anden. Det er energien, den laver. Og det areal, den bruger på havet, det er jo 5D gange 7D, det er altså 35D. Så energien, som den laver per havareal, det er en konstant gange pi gange 140, det vil sige, at der ikke er noget med diameteren. Den gik lige ud. Og det vil sige, at det er lige meget, om det er store eller små møller. Det er sådan lidt kontraintuitivt. Vi er alle sammen sådan en fornemmelse af, at de skal have jo større, jo bedre. Det er der ikke noget med. Der er ingen numre, det er ringe. Det er fuldstændig. Vi kan se, om vi kan finde ud af, at der er ingen huller. Det passer. Og det er lidt ligegyldigt, hvor højt de står over. Nej, hvis man har samme afhøjde med på havet, er det næsten lige meget. Fordi vindgradienten er så lille, som den er på havet. Det vil sige, at det er næsten lige så meget i 80 meters højde som 100 meters højde. Det er inden for støjen i det her. Vindmøller har Anholt eller Horns Rev, de laver 1400 kWh per kvadratmeter per år. Det er deres C. Så det vil sige, at de laver 10 pi. Det synes jeg er et skide godt tal. Det kan man huske, selv når man ikke er en møllemand. 10 pi. Nu kommer det der for nørderne. I marts havde vi, hvis vi siger datoen på amerikansk, pi er jo det der, så 3, 14, 15, klokken 9, 26, 53, der havde vi store jeg fik bare en t-shirt. Jeg havde ikke opdaget, jeg synes bare, det var morsomt, at det er der faktisk nogen, der går op i, og der er forskellige store amerikanske universiteter, der har sådan, de spiser pie den dag. Anyway, her er det der vores tal, 10 pi kWh per år. Hvad hvis nu vi ville lave al strømmen med havmøller? Nu vil jeg sige, at jeg gider ikke have alle de der landmøller. Ikke have noget solenergi, ikke noget hydro. Altså vandkraft, ikke noget fossilt. Vi laver det hele med vindkraft. I Danmark der bruger vi 35 milliarder kWh om året. Og vi skal jo som sagt bruge et areal på 10 pi. Vi får 10 pi kWh per kvadratmeter per år, så vi skal bruge 1115 kvadratkilometer. Og det på kortet her, der er den lille røde dut. Det er det areal, der skal til. Hvis vi hellere vil se på hele Europa, så bruger i hele Europa 2800 milliarder kWh om året. Og ud fra samme logik, så vil det fylde det der. Der er ingenting i Middelhavet, jeg har ikke noget ud fra den Iberiske halvø, jeg har bare været de steder, jeg plejer at være. Det er jo ikke sådan, at man kan sige, det er en mulighed. Tværtimod, så vil man ud fra en hver sund fornuft sige, nå ja, selvfølgelig kan man det. Der er stadig plads til, at man kan sejle og fiske og bagers. Det er det areal, til vi optager, hvis vi skal lave al elektricitet i Europa med havvindkraft. Så hvis vi ser tilbage på den her op og ser, hvad var det det var, så kan vi i hvert fald sige, i det nødvendige omfang, det kan der ikke herske nogen tvivl om, at det kan man godt. Og havvindkraft er det bedste bud på en langsigtet energiløsning. Og til sidst, det er så det sidste, jeg har. Det ser på den virksomhed, jeg arbejdede for, og de husker klimaministerens ord om, at det her med det ikke batter noget. Vi lavede 5.000 MW vindmøller af forskellige størrelser i 2014. Der gik en tredjedel offshore, og de har 50% kapacitetsfaktor i gennemsnit. Det vil sige, at de laver en energimængde svarende til 50% af, hvad de ville have lavet, hvis de har kørt fuld effekt hele tiden. Dem, der står i Amerika, der er meget vind. De har en kapacitetsfaktor på 40%. Dem, der står i resten af verden, som i Danmark eller Kina eller hvad nu, de har 30% i gennemsnit. Så alt i alt, gennemsnit er det op til 40%. 5.000 megawatt gange 40% gange det årets antal timer, 2 milliarder kilowattimer. Det er det, Siemens Wind Powers ene års produktion laver de næste 20 år. Nu vil jeg give et tryk på det. 20 års levetid. Det er 350 milliarder kilowattimer fra det, som virksomheden laver på et år. Det svarer nok noget, der ligner 57 gram CO2
per kilowatt-time. Det var mere for kul på diagrammet, før det var mindre for gas. Sådan en passende vægtig middelværdi, 750 gram. Så det svarer 260 millioner tons CO2 i det ene år. Vi udleder hver 8 tons, sådan som os her. Lidt lavere, fordi vi er danskere, fordi vi har vindmøller. Klimaministeren ikke har opdaget nu, men vi udleder 7 tons i Danmark, men et gennemsnit for nordeuropæere 8 tons. Den her ene virksomhed oversætter 30 millioner mennesker. Det synes jeg jo sådan set er værd at løbe efter, at det ikke bare er pjat, det er at vandsengenes tid er forbi. Ja, det var det, jeg havde. Tak skal I have. Og så vil jeg, om der er nogen, der har nogle gode spørgsmål. Der var ikke det bagerst. Du nævnte et eller andet med udnyttelsen af de termiske lager på 45%. Kunne du ikke lige? Jo, det som jeg opererer med 2 forskellige temperaturniveauer. Det ene for damp, og det andet for varmluftmotoren. I dampsystemer, der arbejder man med noget, der ligner 565 grader, sådan af den størrelseorden. Så lageret skal være lidt varmere end det, fordi man mister noget i sine varmeveksler og sådan noget. Hvis man kommer over 565 grader, så begynder de ståltyper, man bruger i sit dampkraftværk at lide, så begynder de altså at blive bløde. Det er det hele går ud på, om de kan tåle trykkene. Så et dampkraftværk kører ved måske 250 bars tryk, så det er relativt krævende. Så meget over 560-70 grader skal man ikke komme. Så kan man tage sin Carnot-ligning og sige, hvad giver det af virkningsgraden? Det giver noget ligner 65% cirka. Så Carnot siger også ud fra fundamental fysik, at vi skulle kunne hente noget, der ligner 65%. Det kan man aldrig i virkeligheden, og det er der nogle gode grunde til. For det første så har man ikke en fuldstændig isoterm ekspansion, og for det andet så er det jo tekniske maskiner, man arbejder med, og derfor bliver den faktuelle virkningsgrad af størrelsesorden nogen af 40% på et dansk termisk kraftværk, som ikke er et combined cycle normalt dampkraftværk. Når man så laver denne her, nu skal jeg se, kan bladre tilbage til den, jeg har vældig meget animationen. Jeg vil lige gå tilbage til opskriften heromme, der. Så er der den forskel i forhold til et almindeligt termisk kraftværk, at det, der ryger tilbage fra dampgeneratoren, den varme, der måtte gå til spilde her, den ryger tilbage i vores lagerenhed og er ligesom til rådighed igen. Så det vil sige, at den er egentlig så effektiv, som vi kan lave den. Det er en kedelik. En kedel har jo altid en vis temperatur på røggassen, typisk flere hundrede grader. Hos os, der går det, der svarer til røggassen, det går tilbage i vores lagersystem igen. Derfor får vi en lidt højere virkningsgrad, end det man vil have på et kulfyret kraftværk. Og de 45%, det er sådan min egen fornemmelse for, hvad et dansk kraftværk kan komme op på. I udlandet, der er mange steder, hvor man har ringere kraftværker, end vi har i Danmark. Vi har jo haft Elsom-projekt og E2's projektafdeling før i tiden, som var dem, der lavede termiske kraftværker. Og den måde, de lavede på, det ved man ikke ligesom som almindelig menneske. Det er, at de bliver ikke sådan, så der kommer nogen og siger, har et færdigt kraftværk, værsgo, så bygger vi det. Det foregår altid en debat med kunden, og der har vi haft de her 2 projektafdelinger, som er kanondygtige. De har efter min vurdering været de dygtigste i verden. Og det er altså lykkedes dem at være en dialog med navnlig med turbinefolkene fra Siemens eller ABB eller Alstom eller hvem nu, om at få optimeret på turbinen, som har gjort, at vi i Danmark har haft de mest effektive kulkraftværker. Men meget over nogen af 40%, det kommer man ikke på et kulkraftværk. Yes? Ja. Så vidt jeg forstod det med udfordringen med isoleringen, så var det, at glashuden den ikke kunne udvide sig ligesom resten af lageret. Ja, nej, det kunne liggepooler. Ja, det kunne man godt tænke sig, og det har jeg også kigget på. Men hvis nu man forestiller sig, at vi har en ting, der er 250 meter lang. Vi isolerer den nedenunder med leka. Det der er ovenpå lekaen, det har så de her termiske cykler fra 200 til 600 grader. Så vil man opleve, at inde midt på den her 250 meter lange fundament, der sker der ikke noget. Nede i kanten, der flytter sig en halv meter. Det kan en 2 meters leka-pude slet ikke holde til. Så smuldrer den. Så hvis det flytter sig så langt på den her afstand, du kan selv forestille dig, hvor skråt det bliver, og så flytter det tilbage igen. Det går nogle få gange, så er det sket med det. Det er derfor, jeg siger, så hellere lave det som nogle meget mindre moduler,
Så de udvider sig bare, som de har lyst til. Men i hvert fald så udvider det sig sådan få millimeter eller mindre end millimeter. Og så indimellem har man en pude af glas ud. Og når de er rigtig varme, så bliver den lidt mindre, og når de bliver kolde, så udvider den sig igen. Så tillader den her bevægelse, uden det ligesom bliver stakket op hele vejen ned igen. Men altså, jeg tænker, at der kan være nogen, der kan finde noget, der er smartere end det. Og det der egentlig ligger i alt det her, også når vi snakker om sådan en fortælling som den her, det er egentlig, at jeg er jo kun en privat mand, og jeg har godt nok nogle gamle kolleger, og jeg kender folk rundt omkring i systemet og ude i verden. Men reelt set, så når jeg fortæller om sådan noget som det her, som jeg gør i dag, så er det også til at sige, der er nogen derude, der kan lave noget, der er smartere. Det var altså min primitive idé om, at det skal bare kunne give sig. Det var der sgu være nogen, der kan lave noget, nogen derude, der kan lave noget, der er smartere. Så det er sådan set lige så meget tænkt som en indbydelse. Outsmart me, som jeg plejer at sige. Det burde nogen sådan et sted som her kunne lave bedre. Yes? Økonomien i sådan et stenværk, som jeg har forstået det, så er tanken, at når vi har meget vindstrøm, så skal vi købe noget af den billige strøm, der normalt bliver solgt til 9-10 øre, hvis vi er heldige. Yes. Og så kan vi få 45% af de kilowatt-timer ud igen, når vi tager ud. Så vi gør det lige i hvert fald sætte de kilowatt-timer til lidt over det dobbelte, før vi bare har pengene hjem. Jeps. Nu skal du prøve at se en gang. Det har jeg jo også regnet på. Har der forskellige anlæg, som jeg har kigget på. Det man har herude af, det er, hvad koster den strøm, der... Så er man så lige tænker, er det nu sprinklerne? Nej, det var det ikke. Hvis nu vi får strømmen fra ærerne, fordi der ikke er meget overskud af det, så ligger vi nede ved 0. Eller det kan koste op til måske 50-60 euro per megawatt-time. Vi skal lige gange det med 7,5, og så dividere med 10. Og det vil sige, altså det her, det vil så være 3 eurocents, nogle 20 øre. Og det deroppe af, det er prisen for strømmen leveret fra lageret. Hvis vi køber den til ingenting, så koster den sådan en størrelsesorden nogle 10 eurocents eller noget i den stil at levere fra 10-20 stykker at levere fra værket. Hvis vi i stedet for ser på det øverste lille kort op, det er lithiumbatterier. Der går det jo rent galt. Det her det er noget forkert. Det er altså eurocents per kilowatt-time. Hvis vi herude er ved 25, så får vi noget, skal vi betale noget, der ligner 60 øre per kilowatt-time, vi leverer tilbage til nettet. Vores elpris i dag, den er cirka 20 øre i rundetal i Danmark. Det kan vi jo ikke se på vores elregning. Det koster 2 kroner. Men det er på grund af afgifter og skat og alt muligt andet. Men den reelle elpris, den er historisk lav. Og det sandsynlige er, at vi vil ligge nede i den her ende, og det her også skal vi altså så tage som skal lige dividere det med 10. Det passer ikke også meget. Ja, 5, 7, 8 eurocents. Altså 60 øre cirka for, når det koster 2,5 cents leveret til nettet. Så det er sådan nogenlunde omsætning i det. Så er der nogle andre kurver. Det er den, hvor man har varmluftsystemet. Det er jo det, man kalder en greenfield. Det hedder EF. Man begynder forfra. Der har man altså en større investering, fordi man skal bygge et helt nyt kraftværk. Så at se på, om man kan lave den i flere stadier, og se på, om man skulle have noget flydende luft inden. Det skal man ikke. Det øger virkningsgraden, men investeringen er for stor. Og endelig har jeg set på lithiumbatterier. Og det reelle er, hvis i rundetal, så koster lagret strøm, hvis vi er dygtige, mellem 50 og 100 øre per kilowatt-time. Det er sådan, det vi kunne laves til i praksis. På gode dage noget under, dårlige dage, måske op i nærheden af 1 krone, 50 øre. Sådan på det lag. Om det så kan lade sig gøre eller ej, det kan man så se på, hvad det vil koste samfundet. Og det er jo for meget at komme ind på her, men det har jeg jo kigget vældig meget på i regi af en lille artikel, jeg skrev i Ingeniøren. Og der kan man så se, hvad koster det også af milliarder at gøre det. Og det koster noget. Altså det kan jo ikke noget at fedte rundt med kendskærningen. Hvis det var lige til at lave det her, så kan man sige, at måske har alle de her idéer ikke været kendt før, men lige snart de var kendt. Hvis ikke det var fordi, der var en økonomisk udfordring, så ville alle jo gøre det nu. Og det er derfor, jeg mangler løsning på det med businessmodellen i det, hvis man skal lave det her lagring.
Men der er jo andre alternativer, som de koster også penge. De er måske lidt mere skjulte. At lave store udlandsforbindelser, det er heller ikke gratis. At have nordmændene til at levere til os, når vi har brug for det, og sælge tilbage til dem, har, som vi også har en negativ priseffekt, som vi måske ikke lige får øje på, men som er der. Så den balance, den må man se, om man kan finde på. Og selvfølgelig igen kan man sige, jeg siger stadigvæk også med det her, det er et oplæg. Det kunne være sjovt, hvis der var nogen, der kunne finde på noget, der var smartere. Det er det bedste, jeg kunne finde det her med at lave det som termisk. Og det har både nogle konkrete, håndfaste ting, det har også en diffus fordel, og det er, som man kan sige, betyder noget. Ja, det betyder faktisk noget. Det er enhver kraftværksingeniør, han forstår det her. Altså det vil sige, at verden er fuld af folk, der kan bygge det. Det er ikke rocket science. Det er fuldstændig trivielt, almindeligt håndværk for en kraftværksmand. Og det er nogle gange meget befordrende for at kunne lave det. Yes. Har du overvejet at søge støtte til et demonstrationsprojekt, for eksempel i det energiteknologiske udviklings- og demonstrationsprogram, som har 180 millioner kroner til det næste år? Ja, det er jo ikke noget, jeg selv kan søge som privatmand. Det giver ikke nogen mening. Hvor er det her med demonstrationsværk? Ja. For eksempel Fynsværket og glashusproducenter har vi også i Danmark. Jeg ligger i dialog med islandske leverandører. Ja. Der har du faktisk ingredienser til. Jeg ligger i dialog med en enkelt kraftværkspart og DTU, om vi skal lave noget. Men der er nogle krøller på det. Vi har jo i Danmark et finurligt afgiftssystem. De fleste, der gerne vil lave sådan som det er i Danmark, de vil gerne bruge spildvarme. Det vil sige, det der er på, skal I se her, det der er på hernede, det var en dum ting der. Det der hernede, at man har sin kondensator, det man i virkeligheden altid gør, det er, at man bruger den spildvarme til at drive sin fjernvarme. Det var oplagt. Problemet er, hvis man gør det i energilagringssammenhæng, så er der risiko for, at skattevæsenet siger, okay, så bruger I jo el til at lave varme med. Det er skam strengt forbudt. Så bliver I beskattet med, jeg kan ikke huske, hvad det er, 75 øre per kilowatt-time eller et eller andet mysterisk. Så er jo både mod økonomien. Derfor så er der, siden alt det teknisk, så er der altså nogle rationelle ting om, hvordan vi gør det her i Danmark, som man også er nødt til at kigge på. Det jeg kigger på for tiden, hvis vi lige skal tage det er, at jeg ser på det sammen med nogle amerikanske. Fordi Kalifornien som det første sted i verden har lavet et egentligt storage mandate, som det hedder. Det vil sige, at man skal inden 2020, skal systemoperatøren have et, tror jeg, 1400 megawatt lagring på nettet. Og som det er i dag, så er det kan det kun laves med lithiumbatterier, som vi så på den anden kurve, så er det vældig, vældig dyrt. Det kunne egentlig være sjovt, hvis man kunne lave noget i Kalifornien. Så det er jeg ser også på. Yes. Ja. Kan du sige lidt om tryktabet, flowfordelingen af luften igennem stenlager og energiforbruget? Når nu man har sit lager, så har man to modstridende ønsker. Vi vil gerne have et lille tryktab igennem vores stenlager, og det vil sige, det får man bedst, hvis man har en ordentlig klumper af sten. Fordi så er der masser af luftrum imellem dem. Men det er ikke ret godt til at udveksle varmen. Så kan man i stedet for gøre det, at man siger, så skal vi have nogle rigtig små sten, altså sand. Det giver stort trykfald ind over lageret. Og der har vores forsøg vist, at sådan noget, der ligner vandnødestørrelse, det giver det laveste tryktab. Der har vi igennem et lager, som vi pumper, jeg har været med til at se på før, der har man sådan en størrelse om en tiendedel bar. Det lager, jeg viste jer her, det er et med et lodret flow. Fordi så får man sin konvektion til at hjælpe med at have gradienten, sådan så man altid har det varmest foroven. Så har man et areal på 5 hektar, man skal have en luftstrøm igennem, og så er tryktabet stort set forsvundet. Altså så har man ikke noget realistisk tryktab. Vi ligger langt under en tiendedel bar. Det man gør, hvis man lige skal sige, hvad det kunne være vældig rart, hvis man kunne sætte det under tryk, det kan man slet ikke, når man snakker ting, der er 5 hektar store. Det eneste tryk, man kan lave, det er, at man kan fylde lidt jord ovenpå. Så kan der være en vis jordvægt, som kan give et modtryk. Og det er man faktisk nødt til, for at kunne få luften igennem. Så er man nødt til at have lidt jord på, for ellers så løfter man bare isolationen eller sin plastikmembran. Så man er nødt til at have en meter eller 2 jord ovenpå. Så kan man måske lave en golfbane eller et rekreativt areal, fordi det er ufarligt, det der er nedenunder. Yes. Ja. Du vil gemme til 10 dages elforbrug, siger du sådan cirka. Altså det, hvor meget sikkerhed har vi i øjeblikket for, hvis nu alt import af kul, olie og gas pludselig stopper?
Hvad har vi så tilsvarende i øjeblikket? Nej, vi har meget mere, fordi man har nogle gaslager, hvor man gemmer naturgas, og der er vist til halve års forbrug i dem. Og så har man mig bekendt stadigvæk påbudt lager af en vis størrelse på vores kraftværker. Det kom jo efter oliekrisen i 73, hvor man slog øjnene, der havde man faktisk ingen reserver, eller meget. Det var helt tilfældigt, hvad man havde reserver. Så for mange år siden blev det vedtaget, at man skulle have 3 eller 6 måneders reserver på sine kraftværker. Og det, jeg tror, det er den størrelse, man har oplagret af fossil og af enten oven på jorden eller i gaslagerne. Hvor langt kan man transportere den strøm, du vil producere? Så langt, som man har lyst til. Det er kun et spørgsmål, om man får lov til at have sin interconnect. Hvis man skal transportere strøm sådan 1000 km, så laver man det om til, så sætter man en stor transformer på, så man får det op på typisk 400 kW, og så laver man op til jævnstrøm. Hvis man transporterer vekselstrøm langt, så har man nogle problemer med, at der kommer nogle capacitive tab, det vil sige, at det virker som en stor kondensator, og så er derfor den opladet og afladet, det giver, at ud over en vis afstand, så er det ikke rigtig godt med vekselstrøm. Så laver man op til jævnstrøm. Så kan man altså i Kina, ser man på at transportere strøm flere tusind kilometer med 600 kW jævnstrøm. Så en vindmølle i Nordsøen kunne godt levere strøm til Grækenland? I princippet, det der er det praktiske problem, det er ikke noget teknik. Det er det at få lov til at trække kabler igennem landet. Alene i Tyskland, der er det at få et nordsøstrøm ned til München, det er et mareridt. Fordi de enkelte delstater, de vil ikke have hinandens strøm igennem. Jeg tror, det er liv, men det er sådan, det er. Ja. Yes. Det lyder som om, du på sigt ikke mener, at der skal andre energiformer til en vindmølle. Nu er jeg jo totalt, altså du er totalt farven. Jeg er den mindst troværdige vurderingsmand af det, du kan finde der. Nej, i Danmark skal vi også have sol. Sol vil jo også hjælpe på det her, og i hvis man tager en sommersituation, har du set noget af det sol. Højtrykkssituation. Ja, og hvis man ser... Ingen vind og masser af sol. Ja. Jeg har valgt i alle mine beregninger at se væk fra sol, fordi jeg synes, så er jeg konservativ. Jeg har også valgt i alle mine beregninger at se væk fra værdien af varme. Så mener jeg også, at jeg er konservativ. I virkeligheden så er det jo ikke bare sol og vind, det er jo også biomasse til at give nogle biokraftværker kørende. Og vi vil også have et vist stadig behov for varme, der ikke kommer ud fra lagre, og også der skal vi bruge noget biomasse. Så det er selvfølgelig et puslespil. Og det vil være fuldstændig åndssvagt ikke også at bruge vores internationale forbindelser fra Norden med vandkraft, som også er kulstofneutral. Så det jeg laver her, det er et forenklet billede. For ellers så, for det første, så når man laver det her forenklede billede, så er man sikker på, at ens omkostningsberegning altid er til den forsigtige side. Og for det andet, så bliver det alt for evigt, så går hele dagen med at forklare om transmissionssystemer. Men der er selvfølgelig skal der lidt til. Jeg synes, der dufter af gløgg. Ja. Ja. Nu så vi på en masse tal om, hvad det koster at producere, og du snakker om sol. Men på disse breddegrader, vi kigger bare udenfor i dag, hvor solen var der, hvor meget kan det overhovedet give hjemme? Ikke noget. Altså det er derfor, at jeg stedet længere hen i præsentationen skriver, at havvindmøller er det bedste bud i Nordvesteuropa. Og det er altså fordi, at hvis vi ser på vores... vi har jo ikke haft sådan frygtelig dårligt vejr her i de sidste uger. Og hvis vi ser på hyppighedskurven, vi så tidligere, så der var den. Så er der sol. Det er den lille gule strip der. Den deroppe. Der skinner. Der er det pænt vejr. Det er det, solen batter nu. Ja, vi skal have 10 gange så meget. Det kan man godt sige, men alligevel så er det et langt bud på vores breddegrader. Så der er vind, eller hvis man kunne finde på noget med, hvad vi ellers har mulighed for, geotermisk bølge, whatever. Der er ikke ret meget af det, der rigtig batter noget. Altså sådan en stor vindmølle, som den, jeg viste jer før, den 6 MW, så en maskine, dem sælger Siemens Wind Power sådan 100 af. Sådan en maskine, det laver 25 millioner kWh om året. Og vi hver bruger 5.000 i vores familie. Så laver den til 5.000 familier, som dem vi har. En vindmølle. Det er altså blevet noget, der er noget vitaminer i. Det er svært at konkurrere med for andre vedvarende energikilder. Ja. Kan det blæse for meget til sådan en vindmølle? Ja, det kan det. Normalt så gør man det, at man stopper dem ved 25 meter i sekundet. Men nu om stunder, så laver man de store havmøller, sådan så at de
ikke bare stopper, for det er ikke noget skidt. Hvis man har en stor havmøllepark, og der kommer en, i det I kender ordet, jeg snakker som Pitin, hvor jeg kalder den gust front indover, altså hvor man pludselig har en brat stigning i vindhastigheden, så kan man komme ud for, at man skal lukke 500 megawatt ned i løbet af få minutter. Eller hvor lang tid det nu tager den her gust front at rejse igennem mølleparken. Det kan systemoperatøren ikke leve med. Han kan ikke leve med, at han pludselig mister 500 megawatt. Og derfor så gør man det, at man i vore dage, i stedet for at stoppe ved de 500 megawatt, så ramper man ned, efter, hvor man mærker efter, hvordan møllen er belastet, og så ramper man ned, sådan så at dens belastninger stiger med stigende vindhastighed, så de holdes nogenlunde konstant. Og det gør man ved at køre lidt langsommere og sænke effekten, så holder man altså belastningen konstant, og resultatet er, at man får en blød overgang. I praksis så sker det for de store møller, som regel ikke, at de stopper. Det hedder en dravat, gammel sømandsbrug. Hvad var det? En godsfront, det hedder en dravat. Dravat, yes. Glimrende. En dravat. Kommer der en dravat ind over, så har vi et problem. Yes. Ja, men jeg tror, vi skal sige tak til jer. Det var jo fuldstændig. Synes jeg.